rigtig mange første- og friskole, som går i 6. klasse, og vi har et sprogprojekt, som handler om motion. Vi vil vise nogle sjove, og sådan, vi vil vise nogle sjove måder at dyrke motion på, hvordan vi dyrker motion i hverdagen. Der er også for eksempel at tage trapperne, i stedet for at rulle trapperne, og cykle til arbejde, og sådan nogle ting. Så ja, vi håber, I vil nyde det, og ja. For eksempel en ting, som du ikke får noget motion af. Ja. Dårlig motion. Okay, det trapperne i stedet for at give ophængen. Dårlig motion. Det så godt ikke godt. Sådan her. Sådan der. At når du tager en gennemsnit normal trappe, hvis du går op ad den og bliver ved med at gå op ad den i en time, så brænder du 1079 kalorier af. Hvis du går ned ad den, brænder du 450 kalorier af. Rulletrapper, hvis du bare står, brænder du ikke en skid af, og det er ikke sundt. Trapperne! Sådan, godt klar. Et trin tilbage. Godt lavet. Woo! Et trin tilbage. Vidste du godt, at du bruger 9 kalorier på at komme op ad trappen på et halvt minut? Sådan her kan du lave motion ved et puslespil. Men jeg har det sådan her. Kan du også gøre? Du får faktisk motion af i hverdagen, hvis du løber efter en bus. Også hvis du for eksempel, hvis der er udsalg i en eller anden butik, du rigtig godt kan lide, hvor du skal skynde dig hen. Det har vi valgt. Og ja. Meget sundere at cykle til arbejde, så det har vi også valgt at tage med ind i vores film. Jeg håber, at den her video sådan har inspireret jer lidt til at cykle til arbejde for eksempel. Eller tage trappen i stedet for rulletrappen og sådan noget. Og I kan også se, når du løber efter en bus, alle sådan nogle små ting, det giver dig motion, og det er rigtig godt for dig. Så ja, det håber jeg, I vil tænke lidt over. Nu. Det her. Er det hårdt? Video. Håber, I har nydt den.